jeg har set sådan noget i dansk med Sydney Lee, og så tænkte jeg bare, Lee og Sydney Lee, it's meant to be. Så jeg har kontaktet Sydney Lee og spurgt, om vi skal tage på date sammen. I want to make love to them. I want them to scream my name. So I say, feed the horse. Jeg skal lige have noget farve på, ikke? Jeg skal på date med en Danish girl, en pige, der hedder Lee, til fornavn. I'm very excited. Jeg tror, det bliver rigtig, rigtig sjovt. Men jeg er også lidt af en loner, så nu må vi se, hvordan det går. Jeg har før afbrudt dates, men jeg tror ikke, det bliver nødvendigt den her. Ja, yeah, very exciting date, men jeg tror desværre ikke, hun er intelligent nok for mig. Så. Okay, så er jeg lige kommet hjem på date, ikke? Og, det var bare så godt, altså det var virkelig Sydney Lee men to be, ikke? Det var virkelig bare, jeg tror virkelig, vi skal ses igen. Ja, altså måske var det ikke så meget, men han var heller ikke min type. Faktisk så er det også bedst, hvis det bare er mig, der er på billederne. Sluk kameraet!